Herrens fred. Vi snakker til brødrene her i denne klassen. Vi har en anden der borte, plus en gruppe, som er på den andre siden, og også til Brasil og i udlandet. Men vort første ord er OB om undskyldning til brødrene og søstrene, fordi det blev blåst en bølle her, og mange mennesker blev skræmt. Ikke sandt? Men se, dette hornet, mens du lytter, er grejt. Men det er et, du trænger for at lytte til, det er åndelig trompet. Så ordet her, emnet her, er rundt trompet. Trompet er det instrumentet, som blev brugt i det gamle testamente, som blev kaldt exofar, som var lavet af vejrhorn, og vejrhornet var alt forberedt for at give tonene, som var nødvendige for at underholde folket generelt kongens ankomst. Og alt for at forberede folket på, at bare de menneskene kendte ringene. Da emnet kom til det nye testamente, var det allerede i det gamle testamentet. Det samme ord fandtes også i det gamle testamentets metaltrompeter, men hovedtrompeten, som var exofaren, var et instrument lavet af præstene, så det var ret og slet, at de fik værterens horn klargjort kuttet. For at give lyden for os i følgende. Lammet er dødt, men han er i live, som var ved åndens ånde. Så Gud taler til mennesket ved sin ånd gennem lammet, som er Jesus. Så Jesus, figuren der, trompeten, åndens pust, er Jesus, som taler. Til menneskets hjerte. Men jeg skal gøre en observation her. Broderpastoren snakkede her om profetiske markører, og vi skal først kontekstualisere nogle aspekter, som er vigtige for de, som lytter til os. Mange mennesker har aldrig hørt, hvad som er en profetisk markør, så vi skal se den Gud. Han åbenbarer sig. Og han åbenbarer sig for mennesket på forskellige måder, men hans ord i Bibelen er det mest praktisk for mennesket at vide, hvad Gud vil sige til ham. Så hele Bibelens historie er mennesket. Mennesket og Gud. Manden, som gjorde det fejl. Manden, som gjorde det ret. Manden med sine fejl. Den tilgivte manden. Den syndige manden. Det er alt der i Bibelen. Det er mennesker. Så Gud viger ikke under på nogen måde, form eller form. Lad os synge en mærkelig måde at placere manden på. Med sin fejl, med sine defekter. Det er der i Bibelen. Det skal vise, hvem mennesket er. Det er os. Men kom igen, så når Gud taler til mennesket ved åbenbaring. Han snakker om det, som blev profeter. Så det står i Bibelen, det er profeter. Så Bibelen er bogen, som har det gamle testamentet, det nye testamentet. Hvem som skrev Bibelen? Mennesket inspireret af den hellige ånd. Så du vil bare kende åbenbaringen. Hvis den hellige ånd åbenbarer det for dig. Forstå, hvis han ikke gør det, du siger igen med brevet. Og Bibelen siger, at bogstaven dræber det, som giver liv af ånden. Så det er din afhængighed af en Gud, som åbenbarer sig selv, hvis den Gud ikke åbenbarer sig selv. Hvad er vitsen med Gud? Er det ikke rigtigt? Vi kommer ikke til at skabe problemer her for vores brødre og søstre, vores venner, som er her. Men se, tid her er et spørgsmål, som må forstås. Menneskets tid er kronos. Det er klokken, århundreder, år, liv, tidsplaner, timer, uger. Så det er menneskets tid.
Guds tid er Kairos. Den markerer ikke vor tid. Vi er ikke præget her af Kronos tid. I Kronos tid er vi omtrent 2000 år ind i kristendommen, fordi kristendommen først begyndte i året Tretitra, ikke sandt? Vi skal fuldføre de 2000 inden år Tretitra næste år. Men se, Gud taler i sin tid til mennesket. Det kaldes Kairos. Det græske ord Kairos, Kronos, er menneskets tid. Så han måler, han snakker inden for den tiden. Han gør, hvad han vil. Men jeg vil sige, at Gud er Kairos. Det er derfor vores store bekymring for den profetiske siden, da du bragte os til en institution med navnet og Maranatha, har du givet os et mandat til altid bringe den store bekymringen om lytte og kende øjeblikket, vi lever i. Og vide øjeblikket, vi lever i, så vi er her. Vi må vide, hvilket øjeblik vi lever i. Problemer har været nævnt i andre trompeter, har de ikke. Verden med sine store vanskeligheder, men i dalen er det ikke. Mange i afgørelsens dal. Teksten, som blev læst, manden ved ikke, hvilken vej han går. Dalen er der. Lad os sige, i det dybe stedet ønsker komme se ud, men den er omringet. Alle menneskene er omringet. Jeg skal ikke gå ind på det, for alle har gærdene sine, gør de ikke, og gærdene også. Men se her, det er vældig vigtigt. Du forstår, at det er en vej ud, så det blev vist, at mænd ikke er værd afgørelsen, men den, som påkalder Herrens navn, giver frelse, så det er altid Guds ord i betydningen hans barmhjertighed. Han jobber slik med Israel. Han siger, jeg elskede Israel. De forlod mig. Jeg gav dem livets vand, men de ville ikke have det. De gravede cisterne for sig selv. Men se, en observation, når du snakker om Israel. Du snakker dårligt om Israel, men værre end Israel er kristendommen, fordi Israel ikke havde velsignelsen dåben med den hellige ånd. Det var ingen udgyttelse af den hellige ånd. Og kirken gjorde, at pinsen skulle vise, at den ikke lever efter loven, den lever af ånden. Så det er det ikke. Det er ikke bare en menneskelig struktur. Det er en menneskelig struktur, men den må have hoved. Hvem er guddommelig? Hvem er Herren Jesus, som handler om sin egen ånd? Lad os gå. Så vi har et ord her i dag, det er det. Verden i oprør. Der vil du sige oprør, det er oprør. Profeten Habakuk levede 700 år før Jesus, og du går dit i det gamle testamente, han skal vise dig. Menneskets 3 store oprør, de vigtigste. Så vi skal se for eksempel Habakuk 2:7, familien. Og i Habakuks vision ser jeg hjem i nød. Han snakker om vor tid. Hjem er i nød. Barn, ægteskab. Vi trænger ikke at forholde os til det, fordi alle har sit lille problem. Så du ser et lille problem. Nogle gange er lidt større end lidt ikke er det. Det man ser her. Alle har en familie. Så han siger dette. Hjem er det i trøbbel, og Jesus siger det slik på den tiden. Far mod søn, søn mod far. Svigermor mod svigerdatter. Svigermor er ikke et problem. Ikke nå. Jesus sagde allerede, at men kom igen, siden det ikke er vort emne. Mod regeringen, så verden er mod regeringen. Du kan gøre, hvad du vil. Guvernør, du kan gøre, hvad du vil. Alle er imod dig. Forstå, at vi valg ikke, fordi jeg ikke liker ham, fordi han er sådan. Du gør alt. Fordi du ikke liker mig, hvis jeg aldrig har hjulpet dig med noget.
Det er ikke det. Nogle gange har du dette spørgsmålet, men det er verden med sin utaknemmelighed. Med sin måde at gøre oprør på. Så det er en verden i oprør. Det er i oprør hjemme. Det er i oprør i politik. I regering mener jeg, det er ingen, som skal styre. Det findes ikke. Så det er en verden i oprør. Men ved du, hvor det værste af oprøret er? I religion. Religion. Når du ser på religion, er det ingenting værre i verden. Alt det vil du ikke se noget som religion. Alt som er krig, alt som er et problem. Religion er i midten, så det er det ikke. Så spørger du, hvor religion, fordi vi ejer Gud, det er problemet. Religionerne, som har blivet Guds ejere, forstår du? Det er ingenting at sige om ham, bortset fra at snakke stygt om ham, religionen selv. For når jeg tror, at Gud er min religion, opfører jeg mig uværdig, og alle bliver sinte på Gud på grund af mig. Så religion er årsagen i dag, at folk hater Gud. Vi skal vise dig divisionerne, vi ser. Jeg skal ikke snakke om andre religioner. Jeg er her, jeg er en kristen. Jeg skal snakke om denne virksomheden, hvor her, denne komplikationen, som er der, eksisterer kristendommen under navnet kristendommen. Det er så en del af kristendommen. Det er nogen, som ikke har noget med Bibelen at gøre. Det er ingenting andet. Det er ingen forpligtelse, men det er kristent. Det er grejt. Vi har ingenting at reparere. Evangeliet er anderledes. Evangeliet er fra Jesus, og han har en forpligtelse, at hvem som er med Jesus, og det er den hellige ånd, som styrer evangeliet, det er ikke mennesket. Så når han siger, det er ikke en mand, ikke vær skræmt her, jeg snakker ikke stygt om nogen leder, og vi er heller ikke bekymret for, at vores bekymring i dag er ås i det profetiske øjeblikket, vi lever. Og hvad skal vi gøre med det? Spørgsmålene er der. Flere spørgsmål som, hvordan bliver det? Hvem vil komme os til undsætning? Et spørgsmål, jeg lader være til sidste gang, er lederne. Det er ikke noget værre end vores ledere, det har aldrig været. Det er ikke lederne, hvor her, det vi lever med. De, som dikterer hele verden. Og de gør ikke et point af vores massakre. Befolkninger, slik tilfældet var med Hitler, som tilfældet var med Mussolini, Gaddafi og andre. Ved du hvorfor? De glemmer, at de kommer til at dø. Det er alt det, som førte til. Det store oprøret, da Gud skabte mennesket, er slangen og siger, se her, hør på mig. Eva, du. Gud bedrager dig, ikke sandt? Fordi hvis du er ulydig mod ham, kommer du til at være det. Vide om godt og ondt. Og noget andet. Du kommer til at være lig Gud, og du kommer ikke til at dø. Det er det, han som lyver, han satte i de store lederne. Og jeg skal vise det her til vores brødre, vores venner. Lad os se, om vi kan gøre det her så. Det er et permanent oprør mod Gud, som er hele verden. Den er fuld af religion, men pludselig snur den. Det er det. Det vil ikke nå længere. Det vil ikke have Gud længere. Det er problemet, der skal løses. Og det er manden. Det er filosofisk. Det var Kant. Det var den andre fyren, som også døde der. Nietzsche, en ven af dig, som du nævnte. Så til Jorde i galehuset, før han døde. Han giver normer til alle. Gud findes ikke. Det er humanisme. Det er det, filosofien forkynder, er det ikke? Vi er ikke imod filosofi. Filosofi er videnskab, og vi kommer til at respektere videnskab, og vi liker det. Filosofi er charmerende, men den overskrider ikke. Og religion tog filosofi og kastede den i midten. Den retfærdiggør en filosofisk tro, og den filosofiske troen er denne. Den er Kants, den er Nietzsches, den er Kierkegaards, den er Tillmans, den er Brunners, den er Schultzin.
så en serie af dem teologer. Og det er så stærkt, at teologen går så langt som O.C. skriver en bog, at Gud er død. Kan du forstå noget sådan som dette, denne situationen i religion? Religion er i oprør, men er i oprør, og jeg skal gå hit. Om en liten stund, hvad pressen siger, er de alle der, og de har skylden for dette. Og jeg skal lægge al skyld på dem her, fordi de ikke havde noget at gøre med at være her i dag. Men de er vennerne mine. Jeg skal have lidt juice til dem, lidt kylling. Men kom igen. Men vi kommer vældig godt overens. Pressen er nødvendig. Jeg snakker ikke om trøbbel, jeg snakker om pressen. Brødrene mine forstår. De snakker ikke engang om avisgutten. Jeg snakker om journalister. Så for mig er det stor forskel mellem avisbud og journalister, pressen og i tryk. Her har vi ikke det. Gudskelov, at de kom hit. De er åbenhjertede, og vi regner med, at de siger det, de siger. Og jeg skal vise dem her. Alle, som er her. Før du læser, hvad pressen har sagt over hele verden, ikke bare her i Brasil. Vi er i det profetiske øjeblikket, se her, hvor det allerede findes en profeti om en enkelt regering. Verden er desperat, ved du hvorfor? Fordi ingen tror på nogen regering. Jeg snakker her om guvernøren, eller ordførerne, som er her. Vi snakker her generelt, vi snakker på globalt niveau. Verden, ingen tror. Ingen elsker nej. Politisk system, ingen. Men det er pålagt. Og ved du, hvem som står bag? Du kan like den her. Send den hit for alle og se statuen af Daniel, profetet om denne tiden. En drøm, som Nebukadnesar havde. Og Nebukadnesar, kald Daniel. Nebukadnesar var det første store imperiet af denne statuen. Andre imperier eksisterede af syrerne, de store karaktererne som Ashurbanipal, Asaradan, der alvorlige, ekstraordinære mænd. Men den tiden blev ikke talt. Du begyndte at tælle, du sagde, jeg skal vise dig, hvad mennesket er, og hvad som sitter i regeringen. Hvem er i menneskets regering? Det er interessant, at den, som sætter manden over ansvaret, siger, du kommer ikke til at dø. Men han vil, at mennesket dø, ikke noget regime. Har holdt sig. Fordi ejeren af regimene, han stadig ændrer sig. Han tager mennesket, tager ham som Jesel, fylder ham med magt. Det er det her, jeg snakker ikke om magtene, de som vil have magt. Nej, jeg snakker ikke om det. Jeg snakker om mand, som vi alle er en del af, lidt mere, lidt mindre. Men det er det samme, det er den samme massen. Det er ønsket om at dominere. Men menneskets ønske om at dominere ligger i hvem, som står bag statuen. I Daniels statue står det Nebukadnesar, som var det første store imperiet. Nej, en er overlegen, der er ingen. Det er derfor på statuen af hovedet af guld. Men så var Nebukadnesar i den største lykke. Hang her så folket, så Darius en persisk medalje. Darius går dit, ejeren af statuen selv. Darius går dit, styrter Nabucco. Han drog dit, han lærte verden. Fra dag lærte han mange ting. Han lærte, hvad administration er. Og værdsætte skønhed. Den andre lærte at føre krig. Den tredje kom den gale. I en alder af 12, Alessandro, jeg siger dig, i en alder af 12 var han en kejser. 12 år gammel var han kejser. Jeg ved ikke, hvad han var. I en alder af 12 dominerede han hele verden i Palæstina alene. Han etablerede mere end 5-10 Bayer,
Utroligt, på en hest. Når så brødrene får se ham i et fly. Han dominerede hele verden. Græsk blev snakket over hele verden på grund af ham. Så det er Koine, som er bibelsk græsk. Ikke den klassiske græken og filosoferne, tak. Der er filosofer, tak, så tjek det ud. Statuen er der. Andre imperium. Græsk-makedonsk. Tredje imperiet vil vi se her, det græsk-makedonske, beklager da. Den romerske. Og statuen står der bare i synet. Det er en vellejet statue af en mand, men det er foten, som er problemet. En blanding af lejre og jern. Vesten vil aldrig forene sig med Østen. Politik, verden er delt, lejre og jern, det er over. Så de får lejre. Stoler på. Det var de, som har jern, de er på bakken, så kommer det lidt til bakken. Og i visionen, en sten kastes uden hænder. Den træffer statuen og slår ned statuen. Det er de, som stoler på regeringer, de, som stoler på menneskelig ledelse. Det er gode ledere, kanskje bra. Du har for eksempel den i Rusland. Jeg skal til og med nævne navnet hans Putin. Han har alle de vanskelighederne, men han vil gøre det for større bakgården hans. Men han er en god leder. Du har Vesten. Hvor er lederne i Vesten? Alt jager hvad andre. Ændrer dollaren her. Ændrer mærket, jeg ved ikke hvad. Al den virksomheden. Allerede. Ingen antager noget. Du stoler på en leder. Det er det vi ser. I dag er vores store bekymring som kirke at stole på Herren. Hans komme er nær. Det vi ser er dette. Lad os blive desperate. Det er ingenting som det. Det er derfor trompeten er en trompet og fester, mens trompeten blåser for problemet. Der vi må komme os ud af det. Er det ikke det? Og når vi ser, at det blåses i basunen, nærmer det sig i højtid for menigheden. Vort håb. Hvem skal vi håbe på? Ja, lad os hjælpe myndighederne. Lad os hjælpe naturen, den går tom. Men vi må gøre alt vi kan, fordi dette er jorden, som Herren gav til mennesket. Men han har givet os et andet land, som er evigheden. Men jeg kommer tilbage hit. Jeg skal forlade statuen af Daniel for os i følgende, at denne regeringen, som dominerer til i dag, når du siger Romerriget, inkluderer tiden, vi lever i. Resultatet af alt dette, fordi det tog alt det havde fra de andre imperierne og kastede det ind i Romerriget, blev Romerriget en mentalitet, en kultur. Og denne mentaliteten og denne kulturen, politik, religion er det, som dominerer verden i dag. Uden tvivl har vi ingenting imod. Hvad de gør, hvad de tænker, hvad tankerne deres tænker. Men en ting må være klart. Verden er delt. Det er delt af en gruppe oprørere, og det værste oprør er i religion. Hvorfor? Lad os se, hvorfor pastoren, som gik foran os, sagde, religion har forladt os nogen. Pinsen, som var udgytningen af den hellige ånd for at styre kirken åndelig. Du vil ikke have den hellige ånd. Regeringen vil styre det. Det virker. Det er det ikke. Ved du hvorfor? Kirkenes stænger bliver lupinarer, et sted for fest. Folket har forladt tiden. Om et øjeblik skal jeg vise dig her, at avisene siger, journalister, der skal du skylde på dem. Så tag en tit. Kraften, som er bag statuen, det er i sin tur, den venter.
Fordi det også dominerer religion, det dominerer en mentalitet. I dag siger verden, det er til venstre, det er til højre. Det spiller ingen rolle for os. Menigheden er trofast. Den er, hvor en Guds vilje er for den. Tiden, som venter hende. Og den bibelske teksten siger, når ting har sket hernede, se op, for din forløsning er nær. Ting er vanskelige. Så hvis din sjæl er glad, syng halleluja. Hvis trøbbel er rundt, syng halleluja. Og vi kommer os igennem det på den måde. Vort ord her er et ord af håb. Det er et ord til opmuntring. Det er det, vi ønsker for alle vores brødre og søstre, venner. Uanset hvem de måtte være. Vi snakker til verden, ikke til det, jeg tænker. Jeg tror, nej. Nej, du skal sige det, vi siger her, hvis du er enig. Du kommer til å, sig det for å, hjælpe andre. Verden er desperat, ubalanceret. Svimmel, fordi en minoritet. Alle er redde for aktivisterne, politikerne er redde for aktivisterne, regeringen er redde, pressen er redde, selskabet er ikke det. Men se, vi er de eneste, som ikke er redde, fordi de liker aktivisterne slik, at de kan publicere. Det er aktivisterne, som får skub, så du ser, det er situationen i verden. Den ved ikke, hvor den går. Jeg vil vise dig her i dag. Før jeg snakkede om emnet, som skal være kort, om salmen, som vi skal læse nu, gik jeg ikke ind i teksten. Men det er lunch, det garanterer jeg. Folk vil ikke gå skuffet herfra. Så, vi har lidt tv-tid her, hvis jeg ikke tager fejl. Det er jo allerede over, er det ikke? Nej, men vi skal ikke angribe vores brødre her. Så lad os gå, så kraften, som er i statuen, er den samme som den, som er beskrevet i Bibelen. Og imperierne, fordi den må opfylde et mål, som er hvad? Det er nationernes herredømme, som vil være den sidste dommen over menneskelig styre. Den næst sidste handler om kødet, som vi skal snakke om nu. Og den næst sidste dommen er over menneskelig styre, fordi det er Jesus, som skal etablere 1000-årsriget, og han vil passe på manden i sine vanskeligheder, fordi mennesket ikke accepterer nogen regering. Ingen. Han kan gøre, hvad han vil. Han godtager ingen regering. I forbifarten snakker vi selvfølgelig, visse steder findes, gør de ikke en forskel, men i forhold til verden, det er der, det er virkeligheden. Lad os gå videre til det andre aspektet, som er religiøse og politiske og sociale aspekter af vores tid. Kom igen, lad os gå til Bibelen. Vi finder det ikke på ting her. Åbenbaringsbogen beskriver de 7 perioderne i kirken, historisk og profetisk. Det starter med Efesos, der var den tidlige kirken, og kom den religiøse reformationen i det 16. århundrede. Alt er et profetisk projekt, historisk og profetisk. Ved du, hvad den sidste kirken er? Ved du, hvad kirken er, perioden vi er inde i? Det er den sidste kirken, politisk, social. Og han er profetisk, så ordet Laodikea kommer fra 2 ord på græsk. Laos, som betyder mennesker. Og Dikaios, som betyder retfærdighed. Så verden i dag er folkets retfærdighedsverden. Det vil sige, at folket er de, som gør retfærdighed. Som bringer retfærdighed, de forandrer alt. Ikke lovene. Ikke de kameraer, men det er menneskene.
Og blandt disse menneskene er det gale mennesker. Og de gale råber her, alle andre holder stille, de gode. Om en lille stund er alle enige med de gale menneskene. Ja, nej, jeg tror han har ret. Han gentager det hele tiden. Og det er det gale mennesker er til for. Og de er overalt, blandt os også. Hver familie har en gal person. Så siger personen, nej, familien min gør det ikke, fordi du er den gale. Så jeg ser det her. Det er altid en... Alle vet det. Men der, mine brødre, det er her. Først er det politiske aspektet. Lad os så arbejdstagerrettighederne, som kom. Ikke sandt? Jeg drog til Getúlio Vargas her fra Brasil, for hele verden. Så laborismen kom. Det er en vældig god politisk rettighed. Men det var en opdagelse, var det ikke. Men i dag handler det ikke bare om generelle rettigheder. Vanligt. Det er retten til en lille gruppe her, en anden her, som påtvinger se andre. Fordi det er aktivisme, er det ikke. Det er en form for, vi er ikke mod aktivister. Vi er mod det, som kommer mod os. Det vi står for, det er alt, som skal til. Hvordan de handler, hvordan de gør det, er ret. Det er en del af aktivisme. Vi er fornøjet med aktivisterne og med verden, som den er. Ved du hvorfor? Fordi de siger det, som er nødvendigt for at vise, at verden virkelig er gal. Du gjorde det en forskel, ellers du vil faktisk ikke komme igen på det religiøse aspektet. Hvad er vanskeligheden? Apokalypsen viser sig. Det er en kirke nu, som snakker stygt om dårlige troende. Er det ikke nogen af dem, som er her? Kanskje jeg også, men lad mig fortælle dig. Fordi du siger, det er rigtigt, det er beriget, det er der i bogen til. Laodikea, jeg er rig, jeg mangler ingenting, og det profetiske ord kommer, men du ved ikke, du glemmer, hvad næret, der siger jeg se på Guds hånd over menigheden. Elendig, det er doktrinens tilstand, kedelig. Elendig. Det er Lejens situation der. Hans doktrine siger ingenting. Han har ingenting at sige til nogen. Det er bare tul, bare tåbelighed at fortælle ham at gøre ting. Men han gør dem ikke selv. Dårlige. Blind er profeten. Han er derinde. Grøn nakken. En evangelikal forandrer ikke nogens liv. Kristendommen forandrer ikke nogens liv. Nu lad os komme med en halv undskyldning her. Hvis du tager andre religiøse grupper. Pålægget, som er gjort moralsk, er noget, som ikke passer for os. Ta på sig en kvinde, ta på sig en kvinde, ta på sig en burka. Bare ha 2 øjne ute. Herfra tror jeg, at jeg havde gået 99%. Med hver velsignelse, det er kristendommen. Forstå, vi snakker om det, som er vort her, virksomheden her, ikke sandt. Og sig hvad gør kristendommen? Den krangler, religionen krangler med konsensus. I det, som er sanseligt, så det er en anden religion, som kæmper mod kristendommen, og den kommer til at vinde. Den vinder. Templene bliver ødelagt, solgt, folket har forladt. De kommer til at være en del af en stor bataljon. Alt forberedes, og jeg kommer til at fortsætte herfra en stund. Og blive færdig, så du ved, hvem som er verdens oprør mod Gud. Religion i dag, verdens oprør, er en verden mod Gud, men ved du hvorfor? Fordi fra begyndelsen, Adam og Eva gjorde oprør. Jeg vil ikke have Gud i livet mit. Du skal se en tekst, vi skal se i salmen, en mand, som ikke vil have Gud i livet sit. Manden, som ikke vil have Gud i livet sit, som har kostet den rige udlændingen og religionen. Og han ved det ikke. Han glemmer en elendig, fattig, blind og nakken.
og jeg skal vise dig det her for religion, for denne typen religion. Resultaterne er ikke gode, fordi det er en dom. Og jeg går ud af linjen, og jeg beklager over for oversætterne vore. De fik det også, og se resultatet. Af afvisning og oprør til denne utro kirken, som mange her er en del af, kan jeg til og med, som jeg ikke vil like, men utroskab, Gud godtager ikke. Vil du se det i åbenbaringen? Skal vi gå til Apokalypsen? Hvor er du? Har du teksten? Ungen? Hvad siger ordet? Så lad os gå først. Lad os læse, hvad vi tænker på først. Da kristendommens kirke, jeg skal læse den selv, fordi jeg er 92 år gammel. Hovedet mit er ikke så bra, længere den utro kristne kirken. Har lidt tegn på forfald. Se her, profeter det her i åbenbaringsboken som en dom fra Gud. Den samme afvisning, som Gud har for denne religionen, og som denne religionen har for mennesket, havde Israel også. Og den dag i dag kæmper hele verden mod Israel. Ved du hvorfor? Fordi det gjorde oprør mod Messias. Og det er en verden, som gjorde oprør mod Jesus, mod frelse, mod evigt liv. Mennesket er fokuseret på denne tiden her, det stemmer. Vi er ikke imod det. Vi siger, at dette er i modsætning til Guds plan. Lad os tage en tit på åbenbaringen. Nå vil brødrene hjælpe mig. Åbenbaring 18:4, en profetisk befaling fra Gud til sine trofaste. Kom igen, start på slutten. Lad os læse den sammen med mig. Og jeg hørte, det var en røst fra himlen, som sagde, gå ud af hende, mit folk, for at dere ikke skal få del i hendes synder. Det vi læser kommer materialet til at forsvinde. Og kampen er overalt. Alle religioner får ikke at miste materialet, men det vil du se. Åbenbaring 18:16. Hvor mange materielle varer vil blive konsumeret? Lad os se. Teksten kan du læse den med mig. Og siger, wow til den flotte byen, som var klædt i fint lin. Hun var klædt for Åsi, at hun var hellig. For Åsi, at hun har den hellige ånd. Det er bare klær. Hun blev klædt, en kirke her var klædt, som ser ud som Gud, som ser hellig ud, som ser ud som den hellige ånd. Men her kan du læse den. Lad os fortsætte. Beklager. Lilla taler om Guds kongelighed. Skarlokken taler om Jesu blod, som blev udtøst. Denne kirken, som for ham er utro. Se her, det skal være trofast. Men det siger, se på resultatet. Du kan læse. Udsmykket med guld, ædelstener og perler, for i løbet af en time blev de ødelagt. Perler redder, men det er bare en frelser. Rigdommene vil blive ødelagt. De har allerede begyndt. De stejner et tempel her. De stejner et andet der. Jeg betaler erstatningen her. Jeg betaler den andre der. Jeg skal betale dette her. Men se her, den som har tillid til materiel vare for evigt liv, samles. Se, hvis du har et lille hus, kør ved dig net. Myndighederne giver mange tilbud der. Gør alt du kan. En ny bil, elektrisk. Det er bra 2, 3. Det spiller ingen rolle. Problemet det står her. Hvis rigdommen din øger. Læg hjertet dit ind i det. Ikke læg hjertet dit ind i det. Det er helt greit. Men vi trænger evigt liv. Fordi denne kommer til at tage slut. Og Guds bekymring er for at vise, at hans arbejde er af ånden, og ikke for at bringe konfrontation mod religion. Og siger det, og det er derfor Herrens navn bliver spottet blandt folk. Ved du hvorfor? Fordi det er en svag religion, en skør kristendom, en kristendom, som ikke længere har et budskab, en kristendom, som ikke har noget at sige,
en kristendom, som ikke mater sjælen. Det er den kristendom, som bare mater sine ledere. Og selv når det siger lederne, er det ikke en generalisering. Det er de, som vil leve af det, min elskede. Nu sker det ikke igen. Denne religion, som er et oprør mod Gud, og verden er mod Gud på grund af religionen. Fordi ejerne af religion siger, at de er ejerne. Men når de gør en fejl, lægger de skylden på Gud. Og det er det store problemet. Vi kan ikke lure os selv med dette. Vær naturlig. Følg mig her. 17 og 13. Denne foreningen med verden her, læs med mig, har samme intention, og de leverede sin kraft og autoritet til dyret. 1,5 minut eller 15. Lad os gå til 4 her. Herren har en tvist. Skal vi læse den? Hosea fejren. Med mig hør Herrens ord. Til der Israels barn for. Herre har en krangel med jordens inbyggare, för det är ingen sannhet, ingen värdighet, ingen kunskap om Gud på jorden. Ja. Ansvarlig for det kunskap om Gud på jorden. Religion, det er ikke optaget af kundskab om Gud. Det er optaget af kundskab om al god religion. Det er den bedste i verden. Tul og tåbelighed. Kom igen, lad os gå til den sidste her. Og det er en mere grundlæggende del. Åbenbaring. Elev 15. Lad os gå og spille. Den 7. englen blåste i basunen, og det lød store røster i himmelen, som sagde, verdens riger er blidt vor Herres og hans Kristi riger, og han skal regere i al evighed. Det kommer til at blive en kamp, det er ikke noget alternativ. Spørgsmålet, hvor der dette vil det være det? Spørgsmålet om trompeterne, der ja, det vil være. Når det er ikke vores spådom, vi ser hele verden forberedt. Det er ikke den regionen. Nej, oprørets sind er over hele verden. Det er ikke bare med gruppen, som er der, nær den regionen i Persia. Nej, som profetisk er Gog, Magog, Mesek, Tubalsk. Putlut. Så disse regioner gik sammen for at skabe en stor hær. Alle snakker om det i dag. Megadon der, det er for en stor hær. Har en stor kamp, og Herren har udfordringen mod Herren. Brødrene skal se, hvad som er Herrens udfordring. Det står slik den, som står imod, og ophøjer se over alt, som kaldes Gud, og genstanden for tilbedelse er dette århundredes Gud. Det er en Gud, dette århundredes Gud, til og med den, som står bag statuen, er den samme, som styrer alt, fordi han vil have verdens regering for sig selv, og han ved, at mennesket dør og vil forgå, og han holder. Resultaten af regeringen og hele verden tænker allerede på, have en enkelt regering, jeg er ikke imod det. Jeg mener, jeg er for alt det gale, som sker. Jeg vil fortsat se, om jeg kan komme mig hjem i morgen. I live. Der er jeg allerede gammel bra. De ugudelige fornægter Gud, og for der var se, det er en salme her, salme 3. Er det ikke? Salme 5 titrer 1. Satan dårer manden. Galningen, de er mange derude. I hans hjerte er det ingen Gud. Det er ikke bare gale mennesker, som siger det. Det er nogen vældig kultiverede, forberedte mennesker, som siger, at den gale personen her, ikke i betydningen mental ubalance, er den gale personen, som rejser sig mod en almægtig Gud. Og han er ingenting. Han kommer til at dø. Han skal passere. Han tror, han kommer til at overvare hele livet med galskaben sin. Ved du hvad?
Nej, sådan. Men dette århundredes Gud har blindet folks sind. Folk er ukendelige. Fordi dette århundredes Gud har ansvaret for alt. Han står bag alt. Han har blindet folk. Nok de har lagt 15 minutter her, når det er bare 10. Men jeg kommer til at lytte til anbefalingene. Vi har fjernsynet til rådighed, som er en stor fordel. Vi er taknemmelige for dette samarbejde, men lad os gå hit. Hvis du tager de bibelske teksterne, så vil du se Kairos, Guds tid. Det, som sker i dag, står i Bibelen. Hvad tager religionen sig op mytul? Ja, tåbelighed, ingenting. Det er ingenting at sige. Jeg tror, jeg stopper her, men det vil blive en stor krig. Lad os åbne Bibelen her. Lad os notere os af krigen. Zakaria 14:2. Skal vi læse den? For jeg vil samle alle folkeslag. Jeg vil samle alle nationerne til kamp mod Jerusalem. Det er Herren, som vil det. Vi vil ikke forsvare Jerusalem, og heller ikke gå mod Jerusalem. Heller ikke til fordel for dem, som er for Jerusalem. Jerusalem tilhører ham. Fordi verden går dit, og alt går den vejen. Det er Jerusalem. Så spørger du Jerusalem, hvad er i Jerusalem? Nej. Det er som New York, Washington, Brasilia, Karasika. Ingen Jerusalem. Mere ingen Jerusalem. Det er Kristi projekt i hans tusindårige regering. Han kommer til at sige det. Det er bibelsk. Det er profetisk. Han skal sidde på tronen i Jerusalem, fordi han er Messias. Det er Guds plan. Det har ingenting at gøre med muslimer, med arabere, menneskene vi respekterer, og de vil forstå, at om det er for godt, eller om det er ilde, men de vil forstå som hele verden, så det er en delt verden. Det er delt. Det er ingen måde, det er i alles hoved her. Vi havde et tilfælde her om en kirke, som kæmpede, om du vil bestemme for venstresiden, eller du vil bestemme for højre. Dårlig forretning, ikke sandt? Ingen ved, hvor problemet er, hvis det er med højre, hvis det er med venstre. Så se her. Menigheden på denne tiden, den må give. Det er noget andet, uden for alt dette. Vi er ikke fremmedgjorte. Ingen har vinger og fly bort og ignorerer problemer. Nej, men vi må forstå, hvad som kommer. Det vil komme, og det vil ikke vare længe. Det er alt. Det er vor lykke. Alle, som er her, kom her for at høre dette. Så lad os sige det slik. Når her i Ezekiel her. Lad os læse 3:4. Kampen vil være mod hvem? Mod kødet. Verden vil komme sammen. Lad os gøre det klart. Kød har ingen værdi her. Vil du læse det? Ezekiel, du kan læse det. Ezekiel, hvor mange? Overfør Kristus profeterne. Og det står i åbenbaringsbogen til menigheden her. Kom igen, hvad siger Ezekiel? Hvor var det? Kødets fald, hvor vil det være? 3:4. På Israels fjeld skal Israel falde, og du og alle troppene dine, og folkene, som er med dig, og rovfuglene. Og fuglene på alle vingene og markens dyr vil jeg give dig til mat. Dette er Guds banket. Jesu banket, det er bortrykkelsen af kirken. Ikke Guds, det er dommen over kødet. Han skal vise os, at kødet er ubrugeligt. Det er synd, jeg er red for kødet mit. Men hvad skal jeg gøre? Zakaria 14:12, kom igen. Lad os læse pesten, som han vil ramme herrerne med den dagen. Interesserer den der brødre? Ved du dette? Interesserer det dig? Hvis det ikke interesserer dig, løft op hånden, og jeg går videre. Nej, alle er nysgerrige, ikke sandt? Kom igen så, Zakaria 14:12, lad os læse. Og dette skal være plan, som Herren skal ramme alle folkene, som har stridt mod Jerusalem. Deres kørt skal fortæres, mens de står,
og deres øjne skal råtne i deres fotled, og deres tunge skal råtne i deres mund. Se, Johannes evangeliet. Guds lik. Ikke selve verden, heller ikke at det er det, som er i verden, for kødets begær, øjnenes begær og livets stolthed, som er tungen, er ikke farens. Han skal fordømme kødet. I denne store kampen skal han vise, at kød ikke tjener noget. Han siger slik, tag med tribunerne, de som snakker godt, tag med dit, tag med advokatforeningen, bringe alle hit for at komme. Debat med mig. Det er Guds dom. Han vil ikke have dette for verden, men verden er i konfrontation. Den forbereder sig på dette. Hvad som bliver sagt her, følg det. Det er profetisk. Det er ikke noget nyt. Det er ikke et spørgsmål om noget. Vi bestemte os for at bringe. Lad os se, om du kan snakke om det. Pesten kan du snakke om. Harmageddon, har du det? Nej, det er her. Alle snakker om det for at have Harmageddon som dette. Det vil være et sted, hvor er det. Har det. Mine brødre, hvorfor reagerer verden så mye på, at religion tager afstand fra pinsen? Det er kroppens tjenester. Det er kroppens mysterier, som er blodet, som er ordet, den ikke har mysteriet. Den ved ikke hemmelighedene, som er der. Det profetiske, som er grundlaget. Kom igen, se her skal de komme sammen der. Det er begrebene, du ser der, Gomer. Magog, Togarmar. Tobolsk er en region, som kommer fra Rusland. Kuch, Libya, Putej. Alt dette kommer til at samle sig for denne kampen. Venligst vis kampstedet. Der vil fjenden sig komme hit. Og Gud, vor Gud, er ikke hævnens Gud, men han har dommer. Han har dommer over den utro kirke. Han har dommer over den trofaste kirke. Han har dommer over dem, som rejser. Se mod ham, fordi det ikke er mennesket selv. Ikke om det, jeg er. Hvor er det? Nej, jeg spørger ikke om det. Jeg beder dig komme bort. Leder du fortsat efter det? Jeg er færdig. Okay, vel. Kom igen. Lad os afslutte her af sagen. Vi fik ikke med os overskriftene. Se, så synd. Lad os lægge nogen her. Kom igen. Hvor mange minutter har du? 5 minutter. Det er ikke nok. Jeg lægger igen overskriftene til journalistene etterpå. Hurra. Det er ned til 2,5, så jeg vil ikke forkynde mere, okay? Det har blivet dårligt, har det ikke? Det jeg sagde ikke sandt. Se her. Salme 2. Salme, det er en af bøgerne i Bibelen. Den blev profeter 3000 år før Jesus. Ved du, hvad den siger? Lad os læse den. Lad os gå til salmen. Det er øjeblikket i dag. Det er et spørgsmål. Lad os gå til spørgsmålene. Spørgsmålet om salmen. Hvorfor? Her kan du stoppe her. Hvorfor gør folk oprør? Verden er myteri. Ordet riot er på hebraisk, dets oprindelse er hagas. Som betyder sin demobber. Planlægger handling fra de ugudelige mod de retfærdige. Klar for kamp. Klar begge sider af kampen. Salmen og salmen, se det er sådan. Hvorfor forestille sig, at ordet på hebraisk er hagas? Det snakker om mennesket, menneskets dyreadfærd. I dette begivenhed, når det skal komme sammen, hvad ved du, det er som et dyr. Gruppen fungerer sindet som et dyr. Og ordene, den hebraiske traditionen er brølende, knurrende af raseri, som rasende dyr, planlægger alt med glæde, dræb den ene, dræb den andre, forbi foran, så dette er Herren, som er klar.
åt Gud. Fra menneskets styre, om man godtager det eller ikke. Og plot, det vil sige, de tager råd sammen, de kan slås med hverandre der. Det er egentlig familiebedrift. Du kæmpede med kammeraten til familien din her. Om en liten stund, de er alle sammen splittet. Og en dags tid, hele familien, fordi du har haft en kamp med en. For alle sammen. Lad os gå. Vi går mod slutten. Og salmen den. De 2 første versene er disse 3 spørgsmålene. Hvorfor gør folk oprør? Hvorfor indbiller folk se ting? Og verdens herskere samles mod Gud og mod hans salvede. Det er i det gamle testamente, men det er salvet, det er Jesus mod evangeliet. Sandheden om evangeliet, verden vil ikke have det. Så dette menneskets sindelag er der, og resultatene er der. Den utro kirke er der styrtet, ødelagt, færdig. Du kan fortsætte, og vi stænger her. Og jeg håber, brødrene har forstået. Men manden på denne tiden, han har Guds ord. Her siger de i teksten, lad os gå til næste vers, som snakker om det. Og denne situation, der verden er klar til mytteri. Hør den, som vil høre, hvad som bliver sagt. Hør den, som ikke vil høre, trænger ikke at høre. Men husk dette, verden er mytteri. Og den bibelske teksten, som følger her, jeg ved ikke, om nogen kan hjælpe mig her med salmen. Læs salmen, kom Jesus, gør noget. Salme 2. Det er bare det første vers, men læs det ordentligt. Se på tiden, salme 2, salme 2. Fordi agenterne gør mytteri, og folkene forestiller sig fåfængte ting, rejser jordens konger. Der er jorden, regeringen, verden stå op, tjenerne alle mod Herren og mod hans salvede. Og mod hans salvede. Når står det her snakker, de som er enige med. Det er det. Og sig, lad os bryde båndene deres og. Mig, verden har ret, har ingen forbindelse med Gud. Lad os bryde båndene med ham. Siger den andre. Den som bor i himlen skal le og sige, han skal stjæle fra ham. Vil. Men Gud vil le, han siger, det ikke er det. Mag. Hej, fortsæt. Der skal han tale til dem i sin vrede, og i sin vrede skal han gøre dem til skamme. Men jeg har salvet min konge på min hellige fjeld Sion. Hvad er den sidste? Det næst sidste vers. Næst sidste, det er den sidste. Tjen Herren med frygt og fryd dig med bæven. Er den advarsel til alle, tjen Gud. Med kærlighed og bæven, med frygt og bæven. Gør det. Krig en anden. Kys sønnen, for at han ikke skal blive sint, og du omkommer på vejen, når hans vrede snart er optint. Kys Jesus. Her siger han, kys sønnen min, alt jeg har. Jeg gav til sønnen min. Han vil føle det, han vil, at du skal kysse Jesus. Han vil, at du skal have fællesskab med ham. Han vil, at du skal leve i afhængighed af ham. Og du siger, han er som mig. Det var tilfældet med Jakob. Med Isak. Isak var døende. Han kaldte Jakob. Han ville velsigne Jakob. Han sagde, Jakob, kys min søn. Og så siger han, luk den af min søn. Herren har velsignet. Manden, den som skal kysse Jesus, han må have lugten af den hellige ånd. Hvis han ikke har den hellige ånds glæde i hjertet, lugten, duften af natvær. Gud velsigne der alle. Verden er i oprør. Vi er ikke Herrens fred.